Altså, hvis nogen spørger, hvad vi lavede dernede i kælderen, så... Vi var nede for at bekæmpe rotter, og vi tog rottegift med, så nu får skolen ikke noget rotteproblem mere. Yeah. Og vi har reddet små piger, som var i nød og alt muligt, så vi var mega helte. Ja, altså... Og så fandt vi også nogle hvad fandt vi mere? Fandt vi ikke også nogle svær og sådan noget, så vi kan sådan dræbe rotterne selv? Vi dræbte et par rotter. Ja, vi dræbte et par rotter, som var ved at æde skolens kantine og alt muligt, vi har jo... Og det, vi har også reddet måltidet i dag, så folk på frokost. Vi er jo bare totalt helte, men hvad sker der lige? Ja, hvad sker der for os? Vi får gode, ikke? Vi får pose af. Ja. Totalt.